Hej Per. Jeg har lavet den her kort instruktionsvideo til dig, som forhåbentlig kan hjælpe dig at finde rundt i mit ark. Først og fremmest skal du se, at vi har tre datasæt. Vi har vores britiske data i ark 3. Her finder du kan skifte imellem dem. Ark 2 danske og ark 1 russiske. Gå tilbage til 3 igen, så du kan skifte for neden de forskellige data. Til venstre har du kategorierne, respondenterne, og selvfølgelig deres besvarelser lige over for dem, som er, kan man sige, ideelt er selvfølgelig klanen transkriberet, men de britiske data, som du ved, blev transkriberet af Marianne, så jeg har bare kopieret dem fra det, hun har transkriberet. Men det er i hvert fald deres besvarelse, det står under clan data. Og så har vi her for oven vores kategorier. Så vi starter selvfølgelig med det, du kalder interrogative frame, declarative frame, imperative frame, som jeg forstår ligger under input, som en slags. Her er budskabet under ytring, den egentlige, kan man sige, gaven, som inde i pakken, vi skal pakke op. Og derfor ligger det her, som jeg forstår det, under input, men det kan du selvfølgelig kigge på, fordi det er lidt problematisk at kalde noget tanken, fordi som Michael sagde til mig, det er svært at vide, hvad folk tænker. Og det vil vi få rigtig meget kritik for, hvis vi siger, at vi faktisk siger, at der er noget, der er tanken. Så det er måske nærmere den nærmeste, eller en af de mulige fortolkninger, kan man sige, af tanken, snarere end en tanke. Jeg ved det ikke. Han sagde bare, at som udgangspunkt, så der er ingen, der ved, hvad folk tænker. Men igen, det synes jeg, vi skal selvfølgelig overveje. Men indtil videre har vi vores kategorier for oven, som starter med interrogative frame, og så går det videre til tyvende motivation, naming, så har vi kategorien under framing, anchoring, og så slutter det hele med det vi kalder future action. Og så har jeg også en kommentar her for neden, som du kan læse. Så det er kategorierne. Som du kan se, så alle de her besvarelser, jeg har her i boksene, det simpelthen står for på den ene side respondenten, besvarelsen, den sproglige realisering, som er her, og så alle de billeder af sproglig realisering, som hører til de forskellige kategorier, ligger under dem. Hvis nu jeg vil vise dig, hvordan det er nemmere for mig at kigge og sammenligne for eksempel verbal thought kategorien. Så det jeg gør, det er, at jeg har installeret en filter her, og det kan du se i de her pile under hver kategori. Så det du kan gøre, for at kigge på verbalized thought for eksempel, det er, at du kan trykke her på pilen, der kommer en boks, og for neden finder du tomme celler. Der trykker du her, og den filter rydder alle tomme celler væk. På den måde, alle de tomme celler, som ikke er verbaliseret, det vil sige kategorien ikke er verbaliseret, de er væk. Så du kun har de eksempler, som er faktisk verbaliseret, og så kigger du på dem. Når du er færdig med at kigge på det, så husk at slå det fra. Det vil sige, du skal trykke tomme celler igen. Det vil sige, filter er nu på plads. Alt er tilbage, som det har været. For ellers, hvis du glemmer at slå filter væk, så vil det betyde, at alle de tomme celler, der er i tabellen, de er ryddet væk. Så det vil sige, noget af informationen, selvom selvfølgelig det giver lidt ikke mening, at tomme celler er væk, og informationen er væk. Jeg forstår det heller ikke helt, men reglen er, at man har kigget på kategorien, og når man er færdig med det, så slår man tomme celler tilbage, og så er alt, som det har været. Så det er vores kategorier, og på den måde kan du kigge på alle kategorier. Som jeg har også nævnt i min mail, så er der noget, som jeg har markeret, eller sådan gik på russisk, markeret med forskellige farver. For eksempel her. Og det er fordi, du kan se her, det er under imperative frame. Og det er under respondenten 4. Der er to
kan man sige, varianter her med slash, og de er orange. Og det er fordi, jeg ved ikke faktisk, om det er den ene eller den anden, der svarer faktisk, der er svar til let me help you. Desuden, du kan se, at overfor respondenten 4, så er der faktisk 2 rammer. En slags næsten 2 budskaber. Og det er fordi, vi har både, we can use the trolley som a best bit to solution of a problem, det vil sige deklarativ ramme, og imperativ ramme, som på en eller anden måde må jo også være med, da det er imperativ, og folk kan jo stille spørgsmål til os. Så hvorfor andre eksempler står imperativ og faktisk udgør en ramme, og andre steder er den ikke. Så jeg ved det ikke, om den ene af dem skal væk, og måske vælge den vigtigste, den afgørende ytring i hele besvarelsen, eller man skal faktisk have begge hvad skal man sige, rammer, deklarativ og imperativ, fordi det er der jo også i besvarelsen. Så det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke rigtig svare på. De her bokse, som er i en bestemt baggrund, har bestemt baggrundsfarve, det er fordi jeg synes det er spændende. Ligesom her, formen imperativ let me help you. Jeg synes det er en spændende brug af imperativ, fordi det er ikke så mange roser, som du kan se. Ikke så mange roser. Kun 2 faktisk, der bruger det. Hvorimod hvis vi kigger på dansker, så er der faktisk, hvis vi nu går og finder imperativ her, imperativ under anchoring, framing og naming, så er der faktisk rigtig mange, du kan se, der bruger den form let me help you, hvilket er virkelig interessant, synes jeg, fordi det går også tilbage til modersmålsdata for mange danskere, selvom de bruger interrogativer, så er det af den form, at skal jeg ikke lige hjælpe dig, det er den form, at jeg hjælper dig, hvilket er interessant, fordi det er jo deres boss, så man vil være behjælpelig, men interessant det er, at ingen danskere, eller russer, eller kun 2 russer, og næsten ingen englænder, der brugte den form. Så imperativ var anden persons imperativ, put it on the trolley, af den form. Så derfor synes jeg, det er interessant. Men de steder, hvor du kan se, er enten spørgsmål, eller rødt, som her, eller noget, der er for eksempel ligesom her under englænder, så har jeg faktisk justification, alt i orange farve. Og det er jo fordi, jeg er faktisk også i tvivl, fordi efter gamle analyse, den måde vi analyserede på, så ville de her besvarelser, ligesom there's more than enough space, være justification. Det er jo en forklaring, som vedkommende slutter med sin request. Men når vi nu har snakket om det, der er præsupponeret ikke verbaliseret normalt, så passer det jo bedre faktisk til release. Som du kan også kigge på. Det vil sige, de her sproglige verbaliseringer, there's more than enough space, som her, det er jo fuldstændig ens. Det er jo det samme. Så de gentager sig faktisk bare. Det er så dobbelt op næsten, og det er hele vejen igennem. Og ikke hele vejen igennem, der er nogle steder, hvor det er straightforward justification, synes jeg, men mange steder gentager de sig, fordi jeg ved simpelthen ikke, hvor hører det til. Jeg synes bare, at det er multifunktionelt faktisk, den her. Og kan være begge steder. Så det kan du lige kigge på her. Så du kan se alle steder, hvor du har en ytring i gåseøjne, det er vores sproglige verbalisering. Og alt der kommer efter slash, og efter kolum, så det er bare frase her. Og det kan du meget gerne kigge på, om de her bare fraser giver mening. Fordi hvis du nu kigger på for eksempel just, som jeg har også markeret med en bestemt baggrund, det er også i tvivl igen, selvom de her grønne er, at jeg synes det er spændende, så her synes jeg det er lidt, jeg er lidt i tvivl om just er faktisk en descriptive modelizer her, som faktisk fjerner en forhindring, eller ikke fjerner, men beskriver, at der er en forhindring, eller den er snarere under speakers acceptance, fordi hvis du kigger, hvor just optræder i besvarelsen, så kan du se, at den optræder faktisk i et spørgsmål. Do you want to just put your stuff in my trolley?
Så det vil sige, at vedkommende slet ikke kommer ind i hjulet, som du forklarede mig. Så på den måde Just kan ikke fjerne en forhindring, eller fortælle, at der er ingen forhindring. Så det er snarere måske speakers acceptance. Måske høre under naming, men det ved jeg ikke. Jeg har virkelig svært at selv forstå det her just, men jeg ved, at det er jo en partikel, som bruges flittigt i opfordringer på engelsk, og som har den her downgrading funktion, som jeg har nu også læst andre steder. Det er det i hvert fald folk siger. Mitigating function. Så det er i hvert fald i forhold til de her forskellige farver, som du kan kigge på og se men det her det er også interessant. Sidste ting jeg vil lige nævne for dig, inden jeg forlader den her instruktionsvideo, det er, at jeg vidste Michael besvare, altså i hvert fald en besvarelse, som vi har vist til vores engelske kolleger her, for eksempel 111, hvor vores engelske kolleger mente, at vedkommende snakker for meget, derfor det lyder unaturligt, simpelthen. Han sagde, det der præsupponeret i situationen, ikke verbaliseret, og det siger Michael er nogle sludder, fordi folk forstår faktisk situationerne, de opfatter dem forskelligt, og som følge af det, så også verbaliserer dem forskelligt. Så nogen ser en situation som en proces, og verbaliserer alle de stadier, og andre ser det snarere som sådan en punkt, og verbaliserer kun selve som en, hvad skal man sige, indgangsaction, eller hvad skal man sige, og siger for eksempel, don't you want to put it down on the trolley. Så det vil sige, at den her besvarelse er lige så naturlig som den her, faktisk. Så for ham var det ingen forskel. Eller selvfølgelig er der forskel, men på den måde, at vi skal ikke se ned på de her besvarelser, fordi nogen mener, at de er unaturlige, ikke spor unaturlige. Så det var bare det. Hvis du har nogle spørgsmål ellers til introduktionsvideo, eller der er noget, der du synes, du ikke kan finde ud af, så må du endelig skrive. Så skal jeg prøve at lave en ting, fordi det er åbenbart meget, meget nemt at lave det. Så ja, jeg håber, det kan hjælpe dig.